I dag skal vi snakke om rygskjold. For 15-20 år siden, der vandt skihjelmene frem i stor stil. Nu er det altså rygskjoldene, der stormer frem på ryggen af os alle sammen, og ikke mindst vores børn. Der findes 3-4 forskellige typer af rygskjoldsmodeller, og vi starter herovre ved et løst rygskjold med stropper. Det er det simpleste rygskjold, der findes. Der har findes et andet rygskjold. Det kommer jeg tilbage til senere. Følg med. Det må du for alt i verden ikke købe. Altså det, jeg kommer tilbage til. Det her er et fint rygskjold. Så har vi vesten. Det er også en, jeg selv står i her. En vest med lynlås og mesh foran kommer vi også tilbage til. Så er der rygsækkene her. Her en rygsæk, hvor helt klassisk rygsæk, men når vi åbner den og kigger ind i den, så sker der det, at vi har et løst rygskjold siddende herinde, vi kan tage ud. Super smart, fordi den giver mange meget alsidige brugsmuligheder. Så har vi rygsække, hvor rygskjoldet simpelthen er en del af rygsækken. Så hvis du alligevel kører med rygsæk hele tiden på ski, så er det helt klart også en vej at gå. Det var lidt omkring rygskjoldene. Du skal selvfølgelig køre med rygskjold, fordi at, der er risiko for andre at køre ind i dig. Det kan være, at du kører i parken, falder, får en ski i ryggen, rammer et rail i ryggen. Men lad os prøve at kigge lidt på de her forskellige typer. Det simple rygskjold med stropper her, det er også det billigste rygskjold, du finder. Det er bare et meget blødt skjold, helt bøjeligt, ikke noget hård plast eller noget, men simpelthen et armorgel materiale eller D3O er typisk de ting, som vesten er bygget i dag. Og den er selvfølgelig godkendt i helt på højde. Faktisk se her, jeg sidder og ser i godkendelsen på den her. Så fint rygskjold til prisen, kommer godt langt ned her omkring halebenet med spidsen her. Så har vi vestrygskjoldet her. Det er også sådan et, jeg står i. Vestrygskjoldet har i min optik den fordel, at du får det til at sidde lidt bedre. Selve det her mesh, som strammer ind omkring kroppen, gør altså, at det ikke rutsjer rundt på nogen måde. Du har ingen stropper, der driller, ligesom hvis man kender det fra et par skibukser med seler, der var en barn. Og det sidder der bare, det her. Plus, at du har også den her beskyttelse ned omkring halebenen. I det her tilfælde sådan lige en ekstra flap. På nogle af vestene her, der findes der også i meshen her, i siden lidt beskyttelse. Eksempelvis her sidder der lige nogle tynde skumgummiplader, der lige kan hjælpe lidt. Og så på en del af vestene har vi også de her bælter, som lige gør, at du kan sætte rygskjold rundt om maven med velcro. Og det gør altså, at det kommer til at sidde super komfortabelt rundt. Der er også nogle helt lette, der ikke har bælte, men, og kan også fungere fint, men bæltet er altså lige detaljen, der gør, at det sidder perfekt. Og så er der også på de her vestrygskjold den mulighed at tage selve skjoldet ud. I det her, der sidder der simpelthen velcro herinde. Og så ser man rygskjoldet herinde. Det kan du pille ud, og så kan du smide vesten i vaskemaskinen, så du får sved og lignende væk. Så er der tasken her. Hvornår skal man tage en taske med rygskjold, eller en rygsæk med rygskjold? Det bruger jeg eksempelvis selv, og det gør jeg altid. Og det er fordi, jeg kører altid med noget rygsækken. Jeg har to piger, som jeg skal have vand og kiks og ekstra vand, der hurra luffer med til. Så når jeg kører med dem, så kan jeg lige så godt have en rygsæk på. Og det fede ved at have rygskjoldet i selve rygsækken, det er, at når vi så holder pause, så får jeg også rygskjoldet af med det samme, og får noget luft til kroppen, og sidder lige lidt mere behageligt. Så jeg kører altid med en rygsæk med rygskjold, og det er simpelthen grundet det. Og er det ikke dem, jeg kører med, så har jeg mit lavineudstyr i den. Så jeg har altid rygsæk på alligevel, så derfor har jeg valgt den her model. Og hvad er så det her D3O og armorgel, som jeg snakker lidt om eller nævner? Altså D3O er det materiale, der er brugt i den orange rygskjoldsenhed, der sidder herinde. Og de her, det illustrerer faktisk nogle molekyler. Og det, der er i rygskjold, det er jo super blødt. I kan se, det sådan kan buge helt, når jeg gør sådan her. Altså, det er simpelthen ren gummi, når vi står med det sådan her. Men når jeg giver det her et slag, så bliver det simpelthen hårdt som sten. Og det er det, de molekyler gør, at de reagerer så lynende hurtigt, at det stadigvæk er hårdt og sikkert. Men når du kører med det, så er det super komfortabelt, fordi det simpelthen tilpasser sig kroppens bevægelse undervejs. Rygskjoldene størrelser, uanset om det er rygsække, eller om det er veste eller løsskjold, så findes de både i dame- og herremodeller.
Man kan se størrelsesguides på selve skjoldene inde på siden. De er simpelthen angivet i forhold til ens højde, så det er bare at slå op og nap den højde, der passer til en selv. På selve rygsækkene, der findes de fleste rygsække i både dame- og herremodeller. Her er det Freerideren fra Autovox, den super populær fra Autovox. Findes også en damemodel. Og her er det Dakines mest populære Helipro, den findes også i damemodeller, så man har nogen, der passer til vores forskellige kropsanatomier. Er du i tvivl om størrelsen, eller ligger du lige på grænsen mellem højder, så køb begge størrelser, prøv hvad der sidder bedst, og nemt smid de retur, der ikke passer dig. Så har jeg lovet jer at lige vise jer, hvad I ikke må købe. Der findes stadigvæk på markedet nogle elgamle rygskjold, der minder lidt om det her, men som er i hård plast, hvor man simpelthen ser plastikken. Jeg har vist lige et billede af den her, I lige kan se på billedet her. Det er altså no-go. De er super dårlige at have på i komfort, og du bliver bare træt af det. Så brug pengene på noget, der spiller. Husk, at rygskjold faktisk ikke er særlig dyre, og det er ikke særlig meget dyre at gå op og købe en rygsæk med rygskjold, hvis du alligevel gerne vil have det. Så er det ikke den store prisforskel. Så yes, det var alt om rygskjold. Få det på og vær et godt eksempel for dine børn, og rigtig god skiferie.